frøken April. Jeg kunne have kysset dem mindst 10 gange. Hvad venter de på? Kysset? Nå ja, selvfølgelig. Nu kommer årets Cowling-film. Filmatiseringen af Ib Henrik Cowlings roman April. April er navnet på den unge, smukke sygeplejerske, der arbejder på det mondæne Vallerød Sanatorium. Hun forelsker sig i videnskabsmanden Dr. Jochumsen. I april træffer de en lang række af Danmarks populæreste lystspilskuespillere. Hans V. Petersen som ejeren af sanatoriet, Bodil Utzen som den frodige Fru Rasmussen, Karl Stegger som altmuligmand, Bjørn Bugger Møller som den engelske Lord Hopebatten, Lille Broberg som oversygeplejersken, Paul Reichardt som modelæge, Ove Sprogø som den verdensfjerne videnskabsmand, og endelig Malene Schwartz i hovedrollen som april. Hvad er der sket med hende? Jeg forstår det ikke, hun har taget H3. H3? Utroligt. Hvis sådan en chat skulle kunne genvinde sin ungdom. Jo, vi skulle have en prøveserie med H3, for yngelsestof, jeg har fortalt dem om. Så det er frygten af pris idé. Det er ganske uskadeligt. Nej, men jeg er for gammel til at være prøvekanin. Det er jo netop det, de ikke er. Jeg synes, de skal prøve, fru Rasmussen. Så hvorfor synes de det? Handlingen udspilles mellem læger og sygeplejersker på det store sanatorium. Og for første gang er en dansk film indspillet i det skønne og romantiske Grækenland. Jeg fik noget i øjet. Nej da. Kom, skal jeg se. Jeg tror, vi ser bedre derhen. Ja, selvfølgelig. Men jeg kan ikke se noget. Nå, så er det måske et andet øje. Men jeg kan ikke se noget. April er et muntert lystspil med strålende humør og med festlige scener, der vil more hele familien. Jeg kan måske fange et par geder. Ja, de skal fange mange geder, jeg er bange for, hvis jeg skal tilbinde denne her tur. Jamen, kæreste fru Rasmussen. Jeg er ikke kære, jeg er sur. Det er ikke første gang, jeg er udsat for det. Men det skal blive sidste færd, forbandede lægetram. Jeg skal slå deres ansigt gennem nakkeskillingen på dem. Ja, ja. Jeg er træt af dem. Skyd ikke. Skyd ikke. Hvad er i vejen? Ikke noget, ikke noget. Det er bare mit slips, der sidder fast. Nej, lad nu hellere mig. Ja. Det var da forfærdeligt. Jeg bliver nok nødt til at tage slipset af, Asgit. De mange, der har læst romanen i hjemmet, og de, der kan lide et godt dansk lystspil, alle kan de glæde sig til april. April kommer snart her i teatret.